Hash er rigtig udbredt i dag. På en helt anden måde, end dengang jeg var ung, faktisk. Og det er alle steder. Altså, det er både i gymnasierne, produktionsskoler og handelsskoler og på teknisk skole. Men det er et problem, altså du får problemer. Første gang jeg røg hash, det var i 7. klasse. Det begyndte med at være en gang imellem til nogle fester med mine venner og veninder. Siden første G har jeg røget hash hver dag. Jeg har røget rigtig meget hash i skolen siden. I nogle perioder var det jo hver dag i flere måneder. Og hvis man har haft en stresset dag, der er lige noget, der trykker sig. Når du ryger en joint, så glemmer du alt. Det står faktisk i vores studie- og ordensregler, at man ikke må ryge eller indtage euforiserende stoffer, ligesom man heller ikke må indtage alkohol. Det vil jo føre til bortvisning, hvis det var tilfældet og blev opdaget. Klar tale fra rektor Kirsten Jeppesen. Men hvad siger eksperterne? Jeg synes ikke, at man skal smide folk ud på grund af et hashmisbrug. Jeg synes, man skal hjælpe dem. Hvis elever kommer hashpåvirket i skole, så vil det jo have stor betydning og indflydelse på deres studieaktivitet, fordi man ved jo, at hash sløver hjernen. Det er der jo forskning, der viser. Gennem hele gymnasiet har jeg røget hver dag flere joints dagligt. I den tid, du er påvirket, der lever du ligesom i en anden verden. Tingene bekymrer dig ikke helt lige så meget, fordi du har lige noget andet at tænke på. Jeg synes, det er rigtig vigtigt, at man på uddannelsesinstitutionerne erkender, at hashrygning det er meget udbredt. Jeg synes, det er rigtig trist, hvis man bare smider folk ud. Der er mange, der ryger hash, og man er nødt til på en måde at hjælpe dem. Og hjælpe dem også til at få styr på deres misbrug, hvis de har et misbrug.